Velkommen til denne tekniske guide om MSI Motorskib 16P5. Vi er Kelatus Informatica, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Mange brugere oplever, at deres MSI Motorskib 16P5 slet ikke tænder. Dette problem kan skyldes en defekt motherboard, strømforsyningsproblemer eller en fejl i forbindelserne. Hvis det ikke bliver repareret i tide, kan det føre til yderligere skader og en dyrere reparation. For at udføre reparationen har du brug for følgende værktøjer: en stjernes kronerugetrækker, en flad S-kronerugetrækker, en antistatisk håndledsrem og eventuelt en ny motherboard, hvis det viser sig at være defekt. Før vi går i gang, skal vi sørge for at slukke for enheden og tage strømmen ud. Det første S-kronerit er at åbne enheden forsigtigt. Brug stjernes kronerugetrækkeren til at fjerne S-kronerugerne fra bagsiden. Vær forsigtig med at holde S-kronerugerne på et sikkert sted, så du ikke mister dem. Når du har fjernet S-kronerugerne, kan du forsigtigt løfte bagsiden af enheden af. Nu skal vi finde ud af, hvilken komponent der er defekt. Tjek først strømforsyningsstikket og forbindelserne til motherboardet. Hvis der er synlige skader eller brændte områder, skal du tage en nærmere kig på motherboardet. For at udskifte motherboardet skal du først frakoble alle kabler, der er tilsluttet det. Husk at tage billeder af, hvordan kablerne er tilsluttet, så du kan sætte dem tilbage korrekt senere. Når du har frakoblet kablerne, skal du fjerne de S-kroneruger, der holder motherboardet på plads. Dette kan kronereve lidt kroneraft, så vær sikker på at anvende en jævn tryk. Når motherboardet er løsnet, kan du forsigtigt trække det op og ud af enheden. Tag det nye motherboard og sæt det i den samme position. Sørg for, at det sidder korrekt, og S-kronerue det fast med de S-kroneruger, du tidligere har fjernet. Tilslut nu kablerne igen, som du gjorde før. Det er vigtigt at sikronere, at alle forbindelser er tætte, så enheden kan fungere optimalt. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatus henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når alt er samlet igen, skal du sørge for at sætte bagsiden af enheden på plads og S-kronerue den fast. Inden du tænder for enheden, skal du sikronere dig, at alt er korrekt tilsluttet og på plads. For at undgå, at dette problem opstår igen, er det en god idé at holde enheden ren og fri for støv, samt at sikronere, at den altid er tilsluttet en stabil strømforsyning. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatus den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.